Hvem er det? Det er mig, der står herude og banker på. Jeg troede du var hos Michael. Skal du have et dyt i bamsen? Jamen Henning, jeg så lige ser det der. Tør du ikke tage chancen? Jamen Henning, programmet er jo ligesom startet. Det er da helt normalt. Henning, ærligt talt. Nå Henning, hvordan ser jeg så ud? Du har en kæmpe røv. Ved navn. Du får lækker, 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 lækker. Du er fuld af løgn. Nu skal du rydde op, skat. Nej, du bestemmer ikke over mig. Jo, det gør jeg. Bare chokolademand, det er mig, der bestemmer her. Henning, hvad synes du egentlig om mig? Sommetider vil jeg ønske, jeg kunne lide dig. Hey dude, hvorfor drikker du Ramløsa? For det er min yndlings sodavand. Goddag, min dreng. Hvad kan jeg gøre for dig? Really, nigga? Sommersolen brænder på det tørken sand. Vil du have et glas vand? Vil du have et glas vand? Taxabyder. Hej alle sammen! Tusind tak fordi I ser med. Det betyder utrolig meget for mig. Hvis I kunne lide den her video, så må jeg meget gerne smide et like. Og hvis I vil se mere til mig, så må jeg også meget gerne subscribe. Ellers så håber jeg, at I har en fantastisk tirsdag. Vi ses!